Hjertelig velkommen. Vi er rigtig glade for at se at I er kommet. Tid til fred aktiv mod krig. Prøver jo at holde de her fredscaféer, sådan så at vi kan blive mere kloge på de emner, som vi gerne vil snakke med vores vores venner, vores kollegaer, vores naboer, og alle medborgere i i vores land, så vi på den måde kan blive oplyste sammen og lave noget mere fredsaktivisme, lave noget mere opstand og modstand mod de ting, der faktisk sker i vores land omkring oprustning og, og alle de ting, som vi ikke ønsker. Så vi er glade for at se så mange her i aften, og vi vil glædes til at høre Tove fortælle fra demos, Det er dejligt at se, at der er så mange, øh, der interesserer sig for emnet, der er jo ret stille omkring dansk sikkerheds- og forsvarspolitik i medierne, bortset fra, når vi hører om, at vi bevilger flere våben rundt omkring til krige jeg kommer fra Damers, sådan blev jeg også præsenteret, og nogle af jer kan huske Damers, se husker musik og plakater og antiimperialistisk litteratur, og jeg vil leve stadigvæk og har en butik inde på Sankt Hans Torv. så tak for invitationen, men når jeg skal tale om, om dansk sikkerhedspolitik, eller marken på samme, så er det jo også, fordi jeg er en talsperson for det, der hedder Fredsinitiativet, som har gang i en kampagne, som vi kalder nej til USA-baser, nej til fremmede tropper på dansk jord. Og det er det, jeg i og sig vil fokusere på. Jeg har sådan, jeg vil gerne løfte mikrofonen lidt. Jeg håber ikke, det forstyrrer noget. Godt. Nu skal I høre, at det er en proces, der har været i gang længe, som vi ser et resultat af. I 22. i februar måned, lige omkring krigen i Ukraine, startede lige omkring Rusland invaderede Ukraine. En måned før var der forhandlinger med vores statsminister Mette Frederiksen og med USA om at lave en udvidet forsvarsaftale. Den blev der i rigtig mange aviser, men ingen vidste rigtigt, hvad det egentlig indebar. Det blev bare beskrevet som sådan en udvidelse af et allerede eksisterende godt forhold. Det var ikke tilfældigt, det kom på det tidspunkt, og det var heller ikke tilfældigt, at man ikke sagde så meget om, hvad aftalen kom til at indebære. Jeg vil faktisk gerne læse op, hvad det var for en tekst, vi blev præsenteret for. Det er sådan, at uh, da aftalen bliver underskrevet, og den kaldes en DCA, og det er bare Defense Cooperation Agreement, altså en forsvarsaftale, der skriver DCA på vegne af USA. USA glæder sig over det tilbud, som statsminister Mette Frederiksen februar 22 har annonceret om at forhandlinger om min ny forsvarsaftale. Når denne aftale er indgået, vil den give vores lande mulighed for at uddybe vores tætte sikkerhedspartnerskab, yderligere styrke samarbejdet i NATO's operationer og sammen bidrage til fortsat vækst i den transatlantiske sikkerhed. Disse forhandlinger repræsenterer et naturligt fremskridt i årtiers sikkerhedssamarbejde. I den forbindelse ønsker vi at bygge videre på NATO's aftale om styrkernes status fra 1951 for at forbedre interoperabiliteten, altså at våbnene kan tale sammen, samt bedre at kunne imødegå fælles sikkerhedsudfordringer mere effektivt. Den aftale hedder en sofa-aftale, og er bare har ikke noget med en sofa at gøre, men er bare uh, status of force agreement. Og det betyder bare, at de kan tale sammen. Det er det, aftalen går ud på. Og de nævner så eksempelvis Grønlandsaftalen. aftalen øh, og denne her aftale refererer vores nuværende forsvarsminister til, når han taler om baseaftalen, som er aktuel i dag, og som blev underskrevet lige inden jul. Det er sådan, jeg skriver, eller jeg nævner lige lidt mere, hvad der står. Vores alliancer er en central kilde til den amerikanske styrke. USA og Danmark arbejder tæt sammen om en lang række spørgsmål, der er vigtige for begge lande, for NATO-alliancen og resten af verden. Åbningen af disse konsultationer med Danmark afspejler vores forpligtelse til at bekræfte og genopleve Amerikas alliancer for at imødegå fælles sikkerhedsudfordringer og samtidig beskytte fælles interesser og værdier. Der er en masse smukke ord om samarbejdet. To sekunder. Men det handler meget lidt om, hvad skal der egentlig være af indhold i den aftale, der bliver indgået. Det handler om at forlænge allerede indgåede aftaler. Sådan, så da den aftale bliver underskrevet i december, som hedder baseaftalen, som er en bilateral aftale, altså en aftale mellem USA og Danmark alene, at den kommer til at fremstå som en forlængelse af eksisterende politik, det er lidt modsætningsfyldt, for vores regering lancerer den som noget, de kalder et nyt brud. Det kan man så opfatte positivt, men det kan også være et brud med eksisterende sikkerhedsaftale. Men det kalder man den. Derfor så har vi jo kigget nærmere på, hvad indeholder den aftale. Ja, den giver adgang til amerikanske baser på dansk jord. Den giver adgang til amerikansk militær, til soldater, med den bevæbning, de har, også hvis man går på gaderne i Danmark. Den giver plads til, at der er installationer, militære installationer, der er flyparat, der er som altid med amerikanerne usikkerhed om, om der foreligger atomvåben og om de oplægges på de pågældende steder. Det kan vi ikke få nogen sikkerhed for. Alt det her, det er sådan lige i overskrifter, hvad baseaftalen indeholder. Men det, der er det vigtigste i aftalen, det er, at det, der, vi taler om en suverænitetsafgivelse. Det er et stort spørgsmål. Det er sådan, at vi har ikke styr på, om der er atomvåben ved baserne. Det har vi aldrig haft. Det har vi ikke haft på Grønland. Vi fik at vide, det var der ikke, men det var der. Vi skal også have at det var en 10-årig aftale, som skulle ophæves i 1951. Det blev den ikke, den blev forlænget med det, jeg før nævnte som en sofa aftale. Så vi har en erfaring, en historisk erfaring med, at de aftaler, vi laver med storebror USA, der er det storebror, der bestemmer. Så hvis vi som lille Danmark her skal kigge på tanken om, vil vi afgive suverænitet, det vil sige områder, hvor staten ikke har nogen rettighed. Hvor der ikke er jurisdiktion dansk jurisdiktion, der bare betyder, hvad er det for et lovsæt, vi agerer efter, hvem har retten til at anklage, og hvem har retten til at dømme. Det kan vi ikke vide, fordi Mette Frederiksen har formulerede det sådan her, at det er jo i forhold til baserne og de militærpersoner, der er der, det er sådan, at det er amerikansk jurisdiktion. Men hvis der pågår og foregår en handling, som vi i Danmark synes er kriminel, så har man et indsigelsesret på et antal dage, hvor man kan ønske, at det bliver efter en dansk domstol. Det kunne eksempelvis være en overtrædelse af, øh, hvad skal jeg sige, seksuelle handlinger, og det kunne være seksuelle krænkelser, hvor vi i Danmark har en ganske anden lovgivning, end man har i USA. Men der har man altså mulighed for at gøre indsigelse, men der ligger ingen garanti i, at det bliver til noget. Så kunne vi jo protestere her og sige, hvis det er en suverænitetsafgivelse, så er det sådan, så skal der være en paragraf 20 øh, i grundloven, der skal følges. Men der har ministeren gjort meget ud af at sige, at det er ikke en paragraf 20, det er en paragraf 19, styk 2.1, eller også er det punkt 1, styk 2, det kan jeg ikke huske. Men det betyder bare, at sagen sagtens kan behandles i partierne, i regeringen, men den skal derefter i salen og drøftes. Men det, den kommer ikke ud til en folkeafstemning hvis den skal det, og det ønsker vi i basinitiativet, så skal den i og for sig, så skal der dokumenteres, at der er tale om suverænitetsafgivelse. Og det er man indstillet på i regeringen, som jo sidder på et massivt flertal, at det, der vil man ikke opfatte det som suverænitetsafgivelse. Suverænitetsspørgsmålet er meget centralt. Hvis der er tale om suverænitet, så skal den nå til folkeafstemning. Det spørgsmål drøftes i Norden, altså både i Finland, Norge, Sverige og Danmark, i freds, blandt fredsfolk, men ikke blandt politikere. Der er man enige om, at det her er en forlængelse af allerede tidligere praksis og aftaler, så der er ikke nogen nyskabelse her, selvom man kalder det et nybrud, øh, så er det sådan, at så skal det prøves, og det betyder, at der er kloge hoveder og jurister, der skal sætte sig sammen i en pæn lang periode og prøve at se, om man kan finde et fortilfælde. Det kan måske lade sig gøre. Der var en gang sag, Axel Larsen valgt, men vi skal tilbage, og det kræver et meget stort jordarbejde for at dokumentere i Folketinget for Forsvarsudvalget og for ministeren og for regeringen, at denne her sag skal ud til folkeafstemning. Det burde den. Det er en afgivelse af dansk territorie. Det er en afgivelse af dansk selvbestemmelse over den sikkerhedspolitik, som vi får ikke ret mange årtier og mange af os, der er her, kan jo huske, da vi havde vores fodnotepolitik, hvor vi i hvert fald en gang imellem kunne sætte foden ned og sige nej. Vi kan også huske, at vi har haft et forsvarsforbehold. Det har vi heller ikke mere. Der er en række aftaler, som har gjort os langt mere sårbare, og en politik, som har gjort os langt mere for, øh, sårbare. Så når der står i overskriften, om det her er en sikkerhedsgaranti, at vi får de baser, eller den besættelse, så er det klart en aggression efter min mening, og dermed også en form for besættelse. At vi ikke er stillet frit, det fremgår, fordi i det øjeblik, vi ville sige nej. Så ville, altså vi har ikke en regering, der ville sige nej. I ved lige så godt som jeg, at hver dag dokumenteres det, at vi er lige i røven på, hvis jeg må være så fri, på USA med vores politik hele tiden. Så det er rigtig svært at forestille sig, at der ville være nogen, der sagde nej til den her aftale. Da basinitiativet havde foretrædet inde i Christiansborg for forsvarsudvalget, øh, så fremlagde vi jo de synspunkter og alle de seks vigtige punkter, som er afgørende for vores suverænitet, og som står på den her plakat. Jeg har også lige nævnt den. Det med jurisdiktionen og atomvåben. Hvem skal hvor hvornår? Og hvad kan der installeres rundt omkring på baserne? og der er en række andre spørgsmål omkring skat, skal der inddrages skat, hvem skal afholde udgifterne og sådan noget. Der er mange detaljer i det, men hovedsageligt er det sådan, at, at vi i og for sig, da vi spurgte inde i forsvarsudvalget, fik det svar, at denne her aftale var indgået i bedste forståelse mellem to parter, der holder af hinanden, og som har, har haft en forsvarsfuld gennem rigtig mange år, hvor vi er enige om fred og uafhængighed. Det er som om, at der er ingen, der kan huske, at et halvt år før den her aftale blev indgået, altså den i 22, der havde NATO lige forladt Afghanistan. Vi kan vel være enige om, at det var ikke fred, de skabte. Kan vi være enige om, at Danmark skulle aldrig have deltaget? Kan vi være enige om, at vi har haft en politik og en statsminister, Anders Fogh, der loppede os ind i en krig, eller presset os ind i en krig, vi aldrig skulle have været med i. Så vi har altså en erfaring, der viser, at de her alliancer bringer ikke fred, men de bringer konflikter, som baserer sig på, at vi her i Danmark og i Vesten tænker om os selv, at vi har et budskab med vigtige værdier, vi skal udbrede til alle de ikke forstående rundt omkring i verden. Så jeg vil sige, at den erfaring, vi har, er negativ og derfor er det vigtigt, og jeg er enormt glad for, at have her så mange. Det er enormt vigtigt at få, få rettet fokus ud af for medierne til at tage sagen. Der er ingen debat været. Prøv at tænke, hvad debatten handler om, som Clement holder ofte. Der har ikke været en eneste udsendelse omkring baserne. I hvert fald har det været i en parentes. Den debat er vi nødt til at rejse. Vi er nødt til at få en folkelig pres hvis vi skal vinde en sag om suverænitet, så skal der simpelthen være stemmer, som kræver det. Der er lavet nogle forslag, det tror jeg også, I her er med i, borgerforslag om nej til baserne. Der er også en underskriftskampagne for det, der hedder nej til oprustning og ja til bæredygtig sikkerhed, som kører lige nu. Men det er, og det er fint, men der skal et enormt pres til på det politiske niveau, for at vi overhovedet får rejst debatten, så danskerne generelt ved, hvad det er for en aftale, vi er ved at indgå. En af de meget vigtige ting i aftalen, ud over dem, jeg har nævnt, det er, at den er uopsigelig inden for de første 10 år. Og det betyder så, så står der i efterteksten, at derefter kan den opsiges efter aftale. Men det har vi en erfaring med, at det kan vi ikke, hvis USA ikke er interesseret. Hvis de ikke vil indgå eller opløse aftalen, så fortsætter aftalen. Det har den gjort på Grønland. Det er en forlængelse af den aftale, siger ministeren. Så det vil også ske her. Så en af de ting, som jeg har rejst, da forsvarsudvalget spurgte, hvad de synes, vi skulle tage fat i, hvad vil I sige her, spurgte de fra de radikale. Jeg, jeg, jeg synes, I skal hæfte jer ved uopsigeligheden og kræve, at Danmark har forhånden, at det skrives ned at det er på dansk anmodning, at aftalen kan opsiges efter de 10 år. Det hjælper jo ikke noget på hele forløbet, men det gør altså, at der er en horisont, hvor man måske kunne forestille sig, at man kunne komme ud af det samarbejde. Det er sådan det er omkring, omkring baserne. Og der vil jeg sige, at, at det med uafsigeligheden er et, en anståsdel, som de fleste kan forstå, der er nødt til at blive gjort noget ved. For ellers indgår vi, en aftale, hvor vi læner os af dansk, eller amerikansk udenrigspolitik. Og øh, lige om lidt, øh, så aner vi ikke, hvem der er præsident i USA, og hvad det er for en udenrigspolitik. Det gør vi for øvrigt aldrig. Men lige nu ser det ud, som om Trump kunne finde på at vende tilbage, og jeg vil ikke sige, at Biden er bedre. Men det betyder, at vi længer dansk udenrigspolitik til USA's udenrigspolitik. Så er det ikke længere et stykke land i Karls, eller Skrydstrød, eller Holborg. I Danmark, så er det vores øh, suverænitet og selvbestemmelse på det udenrigspolitiske plan er sat over styr. Og i den verden vi kan se omkring os, synes jeg, at det er et drama uden lige. Så vi er nødt til at gøre noget øh, for at rejse øh, den debat. I den forbindelse vil jeg også gerne nævne, nu slutter jeg en lille smule baserne og har lige en kommentar omkring NATO. Og det har jeg, fordi lige da vi hører første gang om den her DSA, altså i 2022, der tænker jeg, hvad er det for en aftale, og vi debatterer der også, som vi skal indgå. Vi har jo allerede NATO. Altså hvad er det, der er nødvendigt, og vi har lige fået en fremrykket position, det vil sige, at amerikanerne kan rulle ind med alt muligt materiale øh, ind og via Esbjerg eller på Bubber, Bornholm eller andre steder. Så der er, der er egentlig ikke nogen begrænsning her. Nej, begrænsningen ligger i konstruktionen, og det er jo blevet tydeligere og tydeligere gennem de sidste to år, at NATO er besværlig for USA. Der sidder de gamle kolonier her, og de mener selv, at de også skal bestemme noget, altså Frankrig, Tyskland, England. De har været vant til gennem historien at udnytte og udbytte folk i syden, og de vil gerne være med til at være med i det stærkeste parti stadigvæk, og de vil gerne selv forvalte NATO. Og der kommer USA lidt i klemme, fordi øh, de både har, øh, hvad hedder han, øh, De det nu har jeg klemt, hvad han <laughs> Nej, den amerikanske. Han, der er på valg, Trump. Øh, lige nu har de valgt, øh, har de valgt om lidt, og måske bliver Trump valgt. Og der er det sådan, at han vil måske gerne være fri for, for NATO. Han siger det så tydeligt, men jeg mener faktisk, at det også ligger bagved, at amerikanerne synes, at de meget hellere vil have et Danmark, der er indlændet i USA's baseimperium, ligesom de mellem 800 og 900 andre baser, der er rundt omkring i verden. Det giver dem simpelthen en sikkerhed for, at de har den afgørende stemme. Så derfor tænker jeg, at de har haft til at spørge de nordiske lande, om de vil indgå i de her aftaler, og med held har fået dem gennemført. Og så til allersidst vil jeg sige, at noget af det, vi ser som er en tydelig eksempel på, hvad det kan komme til at betyde, det er jo konflikten i det Røde Hav, eller Røde Havet, og det vil sige konflikten i Palæstina. Hvis I kigger på kortet, og hvis. Jeg har jo ikke noget kort med lige her nu, men de ligger mange. De, ja, men, men ikke et baskort. Det er, hvor baserne er indtegnet. Der kan I se, at de ligger overalt i hele, i hele, på hele verdenskortet. Bortset fra i Norden. Der var simpelthen et hul. Og øh, hvis I kigger på, hvad der er nu, så vil jeg sige, at den ligger på på nettet, og I kan finde det mange steder. Det her er et kort fra politikken Jens Herske, der har tegnet det. Og øh, det ligger blandt andet på Demers hjemmeside. Hvor man ligesom kan se, at før de her prikker kom på, så var der i og for sig næsten ingen baseanlæg af amerikanernes, men der er nu fuldkommen overvurderet øh, med baser med de antal, øh, der er i Norge, Sverige, Finland og Danmark. Så der har man fået stoppet det hul, sådan som så man, hvis man, og det der mand, det er USA, kan jeg for sig se overalt i verden, at man kan rykke ud. Og tilbage til Røde Havet, der er det sådan, hvis I kigger på det kort, ikke det, jeg havde her, men et andet, der ligger den samme artikel på Demers' side, der er det sådan, at ikke kan se, her i Røde der er der tegnet fyldt op med baser omkring Suezkanalen og ned. Emiraterne, de forskellige lande, syd for Gaza, Ægypten har den største det største baseanlæg. Og det betyder i sådan en konflikt, at amerikanerne har meget kort vej til brandpunktet. Og øh, som sagt, vi er modstandere. Jeg håber, at I vil være med til at rejse debatten rundt omkring. Lige nu der er det sådan i det basinitiativ, at vi har talt om at tage ud på dem, der vil have os, ud på skoler og uddannelsessteder og prøve at snakke med unge om, hvad er det, der foregår. For de er optaget af konflikten mellem syd og nord. De har ikke, så mange af os hænger i, en øst-vest konflikt eller en tankegang fra den kolde krig, men de har helt klart et billede af, at vi tilhører den rige, grådige del af verden, og at øh, det kan ikke fortsætte hverken på grund af øh, almindelig moral, men øh, jo ikke mindst på grund af klodens overlevelse. Så det har vi tænkt os at tage ud så meget som muligt i det næste halve år. For i det næste halve år, der indarbejdes denne her aftale i dansk lovgivning, de drøfter den i Folketinget i øjeblikket. Sagerne kommer for i de forskellige udvalg, skatteudvalg, hvad der ellers er udvalg, der bliver berørt. Og så kommer det højst sandsynligt ned i salen efter den her paragraf 19 og bliver debatteret i august måned. Og så er den færdig afsluttet, den aftale. Så vi er travlt. Så vi skal komme ud over rampen og tale med rigtig mange og der vil være med til at protestere mod, at vi indgår en aftale. Vi har rigtig svært ved at slippe af med.